Salg, det er, vi skal bo, Christen. Hvor? Derovre i det grimme hus. Hvorfor skal vi bo der? Fordi vi er på ferie, Christen. Hvad er det, der larmer? Jeg får stress. Det er nok bare palmerne, Christen. Kom. Ah. Ej, solen er for skarp. Min arm klør, Gert. Mejland. Ej. Hvorfor er der vand i haven, Gert? Det er en pool, Christen, så man kan svømme. Ah, der er virkelig mange palmer, Gert. Det er nøjeren. Ja. Så lad os gå ind i huset, Christen. Kom. Nå. Nej, Christen. Jeg kan ikke komme ind. Møjland. Så lad os gå hjem. Nå, nej, Christen. Jeg har fået en nøgle. Jamen, nu er jeg på vej hjem. Sådan, Christen. Så er der åben. Dumme Møjland med låste døre og nøjeren palmer. Har jeg grimt? Ja. Har stinker og sæbe. Jeg kan ikke tåle tre, Gert. Så tag din træpiller. Ja, ja. Ikke stress mig, vel. Min sko, de klemmer, Christen. Så tag dem af. Det kan jeg ikke, så bliver jeg forkølet. Nu er jeg sur, Gert. Hvor er min hammer? Den er i kufferten. Nå ja. Ja, den der. Ja. Der er en gul tallerken, Gert. Så smadrer den. Nå ja. Ja. Ej, bordet er også alt for langt, Christen. Der er også mange mærkelige ting, Gert. Ej, den skal ikke stå der. Alle de grimme ting gør mig sulten, Gert. Også mig. En til mig og en til dig. Det ved jeg godt, lad mig være. Skal du have sukker, Christen? Ja, det ved du godt. Her. Ja, du kan godt lide at gemme lidt, Christen. Hvorfor skal vi bade, Gert? Det kan jeg ikke huske, Christen. Ah, der er noget gul på bolden. Det har jeg ikke set. Altså. Der er for mange palmer, Gert. Der er hendt særven i kufferten, Christen. Nej, jeg gider ikke gå mere. Jeg bliver gåsyg. Nej, Christen. Jeg har glemt mit termometer. Tror du, vandet er koldt? Ja, det er virkelig godt, Gert. Det er ikke så godt herovre, Christen. Kom. Alt det renneri. Ja, se nu der. Jeg sagde jo, jeg var gåsyg. Er der vand dernede? Ikke lige her. Har vi badet nok nu? Okay, lad os gå ind. Møjland. Jeg forstår ikke, hvad de siger, Gert. Nej, de er nok ikke lært at snakke ordentligt. Hvad laver du? Jeg strikker en sutteklud. Vi skal tage vores piller, Gert. Det skal jo gøres. Hello, I'm just the housekeeper. Hvad sker der, Chris? Det ved jeg ikke. Det er nok en tyv. Jeg er bange, Gert. Også mig, Christen. Jeg går i seng. Ja, også mig.
Godnat, Gert. Okay. Hvis din hals til det. Ja, ja. Jeg er i gang. Tror du stadig, vi har indbrud? Ja, jeg kan høre en støvsuger. Mærkeligt tyv. Bare hun ikke tager vores Coco Pops, for så bliver jeg sur. Ha, jeg har gemt en her, Christen. Den finder hun ikke. Jeg har set den her. Åh nej. Gert, har du set, at Coco Pops æsken er gul? Jamen, det er jo Coco Pops, Christen. Nå ja. Slukker du lige lyse, Christen? Okay. Sådan. Godnat, Christen. Okay. Sover du, Christen? Nogle gange. Nej, jeg mener lige nu. Nej. Gør du? Nej, men jeg skal lige tisse. Det skal jeg også. Jeg har også glemt mine natpiller. Det har jeg også. Thank you.